Der skar jeg mig. En sådan en bitte. Jeg vil gå en anelse længere op frem i til brystet. Ja, det er det. Ja. Lidt længere op. Deroppe der. Det er noget med, at man sætter 2 fingre ind. Sådan. Det er sådan en anden. Nej, jeg skal ikke. Ja, det er en anden. Altså en sløjrup vil ikke have så syge om patter. Skal jeg hjælpe dig frem? Du skal komme hen og sige, hvad jeg skal gøre. Det her, det er jo spiserør, ikke også? Det ville jeg så ikke have gjort sådan. Nej, der er nogen, der gør det, der er anderledes med. Ja. Det er nogle knude på det. Ja. Er det ikke det her? Jamen, det er rigtig nok. Det var sidste gang, der var en, der skar det halvt igennem, og så, eller igennem, og så Så modsat. skal knuden ikke helt op. Ja. Så skal knuden ikke op, når man trækker igen. Nej.